nu af! Hvorfor skal du så tæt på med sådan en stor kamera? Fordi jeg skal have nogle drenge. Eller på computeren. Photoshop bag. Kom så af! 4, 3, 2, 1, go! Kom så af! Stærk! Kæft, hvor er det let! Kom så af! Det er fint, det der! Kom nu i en pres på bunden, ja! Hvad så? Helt stille, ven. Bliv ved, bliv ved! Kom så af! Kom så af! Kom så af! Kom nu! Kom så af! Kom nu af! Den er det der godt. Hvor kan du vide? Kom så fra! Kom så af! Kom så af! 46! 46! Kom nu af! Oppe! Kom så af! Ja! Kom nu! Kom nu! Oppe! Op! Pas! Kom nu! Rigtig god score. Kom så af! Det skal 46! Og bliv ved. Der er lang tid. Træk vejret, træk vejret. Dybe vejrtrækninger. Kom nu. Kom igen, kom nu, Frederik! Kom! Stærkt det! Bare bliv ved. Hold op med at tale, Frederik. Så squatter du bare. Kom nu. Det er bare squat! Kom nu, hey. Bliv ved. Dybe vejrtrækninger. Kom nu. Kom nu, 21 på Frederik! Bare bliv ved. Så I fortsæt. Kom nu, lad nu være med at undre dig selv. Bare kom. 24. Kom nu, tro på det. Bliv ved. 26. Kom nu. Kom så. Kom nu, fokus. Det gør jeg galt til Signe dog. Jeg kommer. Fucking kæmpe han ned. Kom nu, kom nu. Kom nu, hey. Kom nu, Frederik. Fortsæt det.
Lige ved. Kom nu. Skal du bare med? Så Frederik, kom nu! Sådan der. Kom så, ja! Kom on.